Hej alle sammen, i dag skal jeg lære jer, hvordan man tegner et perfekt hjerte. Det I skal bruge er et stykke papir, en blyant og en lineal. Vi starter med at sætte linealen meget lige på papiret, sådan her, og tegne et halvt hjerte ved siden af. Sådan der. Så skal vi lave den ligesom lidt tykkere, så man kan se det om bagved. Det kan man også nu, men vi skal bare have det lidt grundigt. Sådan der. Her skal vi bare folde papiret den her vej henover, så man kan se den herfra. Så kan man se den her skygge og den her på. Og så tager vi ovenover den her skygge. Og det skal også være hårdt. Så meget hårdere end den der. Nu har jeg tegnet noget hårdt. Jeg tror, der sker noget, jeg åbner den. Selvfølgelig. Okay, det her er et perfekt hjerte. Og så skal vi bare tegne en person rundt om den igen. Sådan der. Perfekt hjerte. Så skal man bare have noget farve på. Jeg håber, I kunne lide videoen. Vi ses næste gang.